Og den pris, I har valgt at lave en alternativ træning i dag. Hvad er årsagen til det? Og der er sådan flere årsager til det. Et er en gang imellem, men det er rart nok lige at få et afbud i hverdagen. Væk fra træningsbanerne og lige få samlet lidt ekstra motivation. Plus har vi lidt skader, hist og pist, som vi også gerne lige vil lade skåne og have 100% styr på. Så der er sådan flere ting, der spiller ind. Yes! Yes! Sådan en aktivitetsdag i dag. Jamen, det er altid hyggeligt. Det er det. Der er god lir på, og alle kæmper for at vinde, og ja, man formerer lidt, når man endelig vinder og sådan ting, så det er altid sjovt. Ja, dit hold, de var overlegen i dag på alle parametre. Ja. Altså, jeg var så svært så heldig at tabe til Duncan i golf, men så det var tung at sluge, men ellers nej. Der var vi overlegen. Jeg tror, vi havde rekorder i stort set alle de andre discipliner, så det var en yderst solid indsats.